Og det lyder som det rigtige startsignal. Mine damer og herrer, repræsenterer indringeren Conny Nielsen på Locky, som vil sætte det op til sit navn. Og så får jeg at vide, at hans hændekanden er udgået. Så derfor så må Mina Sensted i gang holde for gang. Det er ikke noget med tredjedel, så sidder vi og kalkulerer på den. Det er det altså ikke. Det er sikkert noget. Sådan et grønfolk. De kommer og siger til. Nej, jeg er så godt. Lad den bare. Ej, ej. Og vi vil gerne få Nina ind i lågen.